Hvad så allesammen, velkommen til Krause FIFA, og velkommen til intet mindre end episode 4 af YouTubers Pro Clubs Road to Glory. Og det er faktisk ikke helt normalt, at de plejer at lave en sådan facecam intro på Pro Clubs her, og det kommer ikke til at tage lang tid det her, max lige 30 sekunder mere. Jeg vil egentlig bare lynhurtigt sige tusind mange gange tak. Er det talt? Jamen altså tak for ting, som nok ikke, altså jeg kan sidde og sige tak, og så bare tænke, nå, det er fint nok. Fordi virkelig, da jeg i episode 3 spurgte jer, om det rent faktisk var noget, I gerne, om I gerne ville se mig fortsætte på klubserien, fik jeg den vildeste respons. Jeg har aldrig fået så god respons nogensinde på en video, og det var, altså, det er grunden til, at den her episode allerede kommer ud nu. Fordi jeg simpelthen tænkte, okay, hvis der er så mange, der vil se det, altså, så er det jo bare om at komme i gang med at lave noget endnu flere. Så til alle jer, der har skrevet på sidste video, jeg smed en kommentar, smed et like osv., tusind mange tak til jer. Altså virkelig, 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 det betyder utrolig meget, så det var egentlig bare det, jeg lynhurtigt vil sige. Jeg håber selvfølgelig som altid, at I nyder videoen alle sammen. I kender os for vores sangstemmer. Somebody once told me the world is gonna roll me. I kender os for vores vilde langskudsmål. Oh my god. I kender os for vores vilde comebacks. Oh my god. How to make a comeback in 2 fucking minutes. Og sidst, men ikke mindst, I kender os, fordi vi er verdens bedste pro-clubshold. Wow, oh my wow. God. Wow. Well. Så er der kraft i med kassen. Oh my god. Jeg har sagt, at det er shit. What? Og en redning. What the fuck? Ja, præcis. Den nåede jeg kraft i med lige. Wow, hvad fuck laver I? Vi løber to spillere, du ramte midt imellem. Det er fordi Jakob blev ved med at løbe. Ja, vi løber mod målet. Du afleverer tilbage som en William Kvist. Wow. Wow. Okay, jeg er ikke William. 12 seconds later. Det var 2 løb. Ah, 3 løb. Fuck, det blev spændende det her. Ja, det blev faktisk sjovt. Det havde været slutningen. Eller det anden halvleg. That's our time to shine. Ja, den er nemt. Sådan. Wow, du er Mathias. Hvad? Hvad? Nej, det er også. Jo, du skulle da nemt. Prøv at se. Men hvad? Løb du ind eller hvad? Ja, jeg løb ind. Nå, wow. Nemt. Jeg fik et assist, der giver sig altid. Ah, boy, så er det kontra, let's go. Ja. Yes. Du bare var kontra. Præcis. Og jeg lige har skavlet. Og så afleverer jeg. Hvad er det? Hvad fanden er det? Tøst mere, hvis du er søgt. Oi! Nej! Fuck ham! Hvad så, Mørns? Ja, what the f***? Jeg har ham. Bye, have a great time! Please give me hans bolden, så han kan miste den. Hvor? Jeg kan kåne den. Nej, hvad laver du? Oh, what? Nej. Hvad? Se, så er der ingen, der blamer JK der. Ej, men fuck jer, altså. Jeg er ingen JK. Jeg skal indrømme, hvis det var dig, der har afleveret der, så havde jeg sagt fuck sake. Yeah. Boys, it's happening. It's happening, boys. Let's go. Hvor er det, Jeg kan ikke vente på en spark i den her. Tak for det. Du skal jo heller ikke gå ind på stregen, det gør det jo bedre. Okay. Jeg tror ikke, okay. Skal jeg sparke den eller hvad? Skal jeg sparke den? Ja, okay, lidt til sparke den ind. Kom så. Kom med. Altså, ind på mål, ikke ind i muren. Så igennem min spark. Oh my god. How is that not offside? Hvilken offside? Tak. NS.
Tak. Bare lige den der brystkasse med. Oh shit. Hvor det var til JK, eller? Han får den. Han spiller den. Skud. Ja, han afleverer. Helt fucked. Wow, det var... Slap af. Det er jeg egentlig bedre sidst, jeg har lavet. Jeg mener. Wow. If you don't know about DK Bang, I'll be right back. Nu for helvede. Det er tilbage, hvorfor er vores modstander så effektive, boys? True. Altså, Mariette går også effektive. Vi har haft et skud hver, og scoret. True. Fuck, jeg har haft 5 skud. Let's go. Og du har ikke scoret. Vi har haft et skud og scoret. Spiller. Ah, fuck, jeg har 2 skud. Exposed. Exposed. Jeg er lige mærkelig, at jeg er lige løbet tilbage, der er også. Ja, du gør det, mand. Så får jeg lige assistet der også. Wow, hvad er det med benene? Du kan kåle den med ham. Det kan jeg ikke. Og den kamp var altså, det er den sidste optagelse, jeg havde fra den ligesom session af Pro Clubs. Og efter det, så spillede jeg faktisk ikke Pro Clubs i godt en måneds tid, faktisk. Så ja, det ja. Da vi så rent faktisk en måned efter vendte tilbage igen, var der simpelthen ikke en eneste af os, der var medlem af klubben længere, som vi har spillet i hele starten af. Så derfor blev vi altså nødt til at oprette en ny klub. Og det er altså derfor, at I fremover i Pro Clubs videoerne, og også i resten af den her video, vil se en helt anden klub, end den vi har spillet i førhen. Så er klubben lavet. Åh, vi lavede en ny klub. Det blev vi nødt til. Hvordan joiner man en klub? Måske... Wow. Nå, forlade klubben, hva'? Det er det første. Ja, det... Skulle nok altså... Hvem har forladet en klub, for man kan tørre en klub? Hvem fuck har... Mørens, har du lavet? Hvor penge du har lavet klubben? Ja, det kan du nu, ikke? Hvorfor er det med stål, Pindy? Ja, det var vildt. Fucking sjovt. Det er fordi, jeg synes mere... Jeg ved ikke, hvorfor jeg altid tænkte det mere som... Fordi kort betyder læg. Jeg er som 89 bosset fra Mems. Han er 85. Get fucked. Get fucked, Mørens. Det er bare lige, nej, lige i panden på Andy Carroll. Lige her. Andy Carroll. Let's go. Ja, den griber han. Han kan godt finde ud af det. Der løber frisk bare. Det var waste, den chance. Du waste? Ja, ikke. What? Det bliver bare blevet tilbage, man. Synes lige, du blev grov nok i din... Jeg tager knap tilbage. Collect! Hvad laver I to derinde? Ja, hvad laver Pindy? Den gik bare i brin. Det handler om at kommunikere her, okay? Pindy er bare sådan... Pindy er bare sådan... Jeg er 61, jeg har den her, drenge. Hvad er stoppet af min? Han ser ham. Han ser dem. Jeg scorer. Wow, den målmand der. Nej, Pindy! Oh my god. Hvorfor smed han så? Hvad fuck? It's your time to shine. Moons. Come on! Fuck, han er dårlig. Han er shit. Stærk. Nå. Åh, wow. Godt. Craftsman til dipper. Kom da. Okay. Dommer. Come on. Det er dommer. Kom på. Yes. Nej, Mørns! Du skal jo ikke lade face-shot ind i spilleren. Skudfind på midtbanen. Og du skal jo ikke flække ham bagefter. Nej, okay. Oh my fucking god. Hvem er det, der har pro-keeper på? Er det også, eller dem? Det... A few moments later. Nej, merch! Det sidder der dårligt. Hvorfor? What the fuck? Get it! What a golazo. Best. Humiliation. Oj! Nej! Jeg havde helt glemt, at jeg havde 5 stjerner skills. Jeg har vundet et fake shot der. Det er et scoop, tjener det. Åh, fuck, det var sygt egentlig. Kom ind! Den er god. Ja da! Oj. Jokko, lad mig! Fuck, what? Det er sådan, hvor man sejler lige. Pro-keeper alligevel. Wow. Jeg slår nu væk fra bolden. Fuck, det er shit. Det løber. Hvis de scorer, måske. Wow. Oh my god, hvor er I så ace der? Man vidste bare, skuddet går igen, men de får en rebound.
Åh, jeg går. Okay. Nej, Matt. What? Der er fiber. Matt, hvis I går nu. Matt, hvis I går nu. Oh my god, det gør de bare. Please, no, please, no. Væk med den der. Oh my god. Okay, så hvorfor har lagt sådan en 5 minutter siden? For fuck's sake. Jeg skal lige tease os. Vi vandt. Let's go. Fuck, vi dominerede dem alligevel, så fandt vi sådan 3-2. Altså, vi er ikke fandt en større. Wow. Shit, for sådan. Wow, jeg har snakket til de sidste 5 minutter. Oh my god, man. Du er bare dumt, du er.